siden engle var nogen, som viste sig for jomfruer. Og ikke bare blev hængt på juletræet, har billeder været brugt til at vise andre, hvad de er gået glip af. De er blevet vist lige der, hvor folket var. I dag er billederne blevet afkalket og sendt i kredsløb, klistret op i cyberspace. Hver dag kommer der nye billeder derude, som fortæller andre, hvad de går glip af. Har du husket at tage et billede, som kan gøre din kammerat misundelig i dag og medlem af et fællesskab i morgen? Mød KFUM og KFUK i et cyberspace nær dig.